Glædelig jul, og velkommen til julegudstjeneste her i Sjølundkirken i Næstved. Og velkommen til jer, som er her i kirken, og velkommen til jer, som ser med online. Det bliver en lidt anderledes julegudstjeneste i år. Den bliver noget kortere, den bliver kun på 30 minutter, og der bliver ikke nogen fælles sang. Men heldigvis, så må vi gerne mødes og og jeg også kan samles her. Og når vi skal synge, så må jer, der ser med hjemme fra stuerne, I må gerne synge med. Og jer, som er her i kirkesalen, I er velkommen til at nynne med. Og I må også gerne læne jer tilbage og nyde den dejlige sang og musik. Og vi skal høre Guds ord, som Jens Erik Helund skal dele med os. Så vi kan se frem til en dejlig halv time her sammen. Jeg startede med at sige glædelig jul, og jeg tror, det er vigtigt, at vi her i coronatiden sætter streg under glædelig jul. Fordi selvom det bliver en lidt anderledes jul, en jul med afstand og afsavn, så er der en, der ikke behøver at holde afstand, og det er Jesus, og det er ham, det hele handler om. Og han kommer med sin fred og sin glæde, og han er nær. Jeg synes lige, vi skal starte med at bede en bøn, og så vil jeg læse lidt fra Johannes Evangeliet, kapitel 1, og vers 1-5 bagefter. Tak, Jesus. Tak, at du er her. Tak, at vi kan få lov til at fejre, at du kom til jorden for at give dig selv. Velvidende, at det vil koste dig dit liv, men du gjorde det af kærlighed til os. Og tak, at du vil sige denne julegudstjeneste for os, at vi må mærke, at vi får en glædelig jul, fordi du kommer med din glæde og fred, og du er nær ved os. Amen. Ja, jeg læser fra Bibelen, fra Johannes Evangeliet. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Dette var i begyndelsen hos Gud. Alt er blevet til ved det, og uden det blev intet til af det, som er. I det var der liv, og livet var menneskenes lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket fik ikke bugt med det. Er det ikke et dejligt budskab at høre midt i en mørk coronatid, at lyset, Jesus, skinner i mørket, og mørket fik ikke bugt med det? Vi skal synge en julesang, og det bliver Her kommer Jesus, dine små. Værsgo.
Ja, så fortsætter jeg med at blive heroppe og vil gerne dele lidt mere. Og der er en særlig grund til, at vi er her. Og også jer derhjemme i stuerne, fordi faktisk er vi jo til fødselsdagsfest i dag. Er det ikke rigtigt? Amen. Vi er til fødselsdagsfest, fordi Jesus har fødselsdag, og det skal fejres. Så kan man godt diskutere lidt, var det nu lige præcis den her dag, og var det nu lige præcis det år, osv. osv. Det er sådan set lige meget, fordi vi har valgt, at i dag vi vil fejre Jesu fødselsdag. Og når man holder fødselsdag, når man holder for eksempel rundt fødselsdag, eller man holder en fødselsdag for en person, som betyder noget, så holder man ofte en festtale. Og det har jeg tænkt mig at gøre i dag. Jeg vil holde en festtale for Jesus. Og når man nu holder en festtale, så handler det jo ikke kun om, da man blev født, og nej, hvor var du en sød lille baby, og når du blev født i en stald, og når var der nogle hyrder på marken osv. Det er jo hele beretningen om Jesu fødsel, og den kan vi, selv læse i Lukas evangeliet kapitel 2. Så det er ikke kun Jesu fødsel, det kommer til at handle om. Fordi jeg har lyst til med den her festtale at ære fødselaren. Og nu håber jeg så, at I kan være med i den tale. Nu må vi se. Og så er det tilladt, nu er vi ikke så mange her, men det er tilladt at lige sige et amen eller yes, eller noget, hvis nu der er noget, man er enig i. Ellers er det okay at lade være. Men her er min festtale til Jesus. Kære Jesus, tak fordi vi må mødes her i dag og være til fest. Og være sammen til fest. Jeg er særlig taknemmelig, fordi jeg får lov at være med i dag. Jeg synes ikke altid, jeg har været en god og trofast ven. Og jeg har ikke altid været lige så god til at invitere dig, som du er til at invitere mig. Og du inviterer mig igen og igen. Tak for det. Tak for din store gæstfrihed. Der er altid en åben dør hos dig, Jesus. Jeg glæder mig over i den her dag at kunne mindes din fødsel. Det gør vi jo hvert år i juletiden, som fejres over det meste af verden. Og selvom det er mange år siden, så er det stadigvæk en stor begivenhed. Desværre er der mere og mere, som har taget fokus væk fra, at det er din fødselsdag, vi fejrer. Og hvad det faktisk har betydet og betyder for alle mennesker. Der er dog heldigvis mange, der holder fast i det, og er bevidste om, hvor stort det er, at din far, Gud den almægtige, himlens og jordens skaber, blev menneske, og du blev født ind i verden som Guds søn. Det er så stort, og det vil vi sige dig tak for. Vi vil også gerne sige dig tak for, at du gjorde så meget godt, dengang du vandrede på jorden. Det er mange kilometer væk herfra, det er mange år siden, det er rigtig længe siden, men heldigvis så var der nogle gode folk omkring dig, som skrev det ned. Og det har man samlet i Bibelen, som jo også indeholder skrifter fra længe før din fødsel. Og det interessante er, at de peger jo alle sammen på dig, Jesus. De peger på det, som din far havde planlagt, at du skulle komme til jorden for at bringe et rigtig vigtigt budskab til os mennesker. Jeg vil sige, at jeg er af og til lidt misundelig på din disciple, som fik lov til at gå sammen med dig hver dag i over 3 år. Det må have været rigtig, rigtig fantastisk at opleve alt det, som skete omkring dig på det tidspunkt. Tænk at kunne gå sammen med dig, Jesus, som er en så kærlig og omsorgsfuld ven. Gå sammen med dig hver eneste dag, morgen og aften, sommer og vinter, i sol og i regn. Tænk at kunne gå sammen med en ven, som har så meget visdom og kærlighed til andre, men som også var kompromilløs og kontant, når der var nogen, der gik imod din fars vilje, eller ikke behandlede andre ordentligt. Du var den, der gik foran og tog dig tid til de svage og de fattige. Dem, som andre så ned på. Og du var ikke bleg for at gå i klins med farisæerne,
når de stivnakker holdt andre mennesker fast i gamle religiøse regler og love og gerninger, og slet ikke kunne begribe og modtage det nye budskab, du kom med. Et kærlighedsbudskab om, at din far, Gud, bøjer sig mod os og møder os med en ubetinget kærlighed. Den var svær at sluge for isærerne og de jødiske ledere. Men der var mange, der tog dit budskab til sig og gerne ville følge dig, da du vandrede rundt i Israel. Det må have været helt specielt at gå sammen med hundredvis af andre mennesker på støvede veje og høre dine fortællinger og se dine mirakler, og hvor syge og nedbrudte mennesker, de kom til dig og blev helbredt og mødt af kærlighed og omsorg. Jeg gad også godt at have været der, da du gjorde vand til vin. Det må have været et af dine mere populære mirakler på den tid. Og jeg vil også godt have smagt vinen. Jeg tror, at den har været rigtig god. Den har været bedre end de bedste amaroner eller de bedste vine, og der var jo også masser af det. Eller da Peter han gik på vandet. Peters gåtur på vandet, det må være helt fantastisk, men også ret skræmmende. Selv for Peter, som jo ellers var ret fremme i skoene jo, i virkeligheden. Det er forholdsvis unormalt at bevæge sig rundt på vandet. Og det var jo før vandskiene. Men når du er med, så er det umuligt jo lige pludselig muligt. Det glemmer jeg ofte. Og du greb Peters hånd, da han var ved at få kolde, eller i hvert fald våde fødder. Og sådan har du grebet min hånd mange gange, når der har været uro omkring. Og jeg har glemt at fastholde mit blik på dig. Du har altid været der. Og det er der mange andre, der kan sige amen til. En af de ting, som var altafgørende for mig, og menneskeheden i det hele taget, var din død på korset. Tænk, at du gjorde det for mig. Det er helt ufatteligt. Din store kærlighed til din fars skaberværk og længselen efter at genoprette menneskers forhold til Gud var så stærk, at du lod dig korsfeste. Og det selvom du med et knips kunne have brudt lænkerne, du kunne have blæst alle soldaterne om kul, du kunne have knækket korsets planke og vandret væk. Men alligevel gik du vejen til Golgata. Vejen til døden, som du vidste var din opgave her på jorden. Det vil jeg aldrig, aldrig, aldrig kunne takke dig nok for. Og helt som det var forudsagt af flere profeter i Bibelen, og dig selv også, så opstod du på tredje dagen. Fordi døden kunne ikke holde dig. Du var og er stærkere end døden. Og det er min, og det er vores store redning. Du besejrede døden, så vi kan få liv, evigt liv sammen med Gud. Det er stort. Og her er du så. En spillevende fødselar. Ikke som en fysisk mand af kød og blod. Men du får til himmels og er sammen med Gud, din far, i dag. Men vi er jo ikke efterladt til os selv. Fordi du blev afløst af Guds ånd, Helligånden, som virker i dag på tværs af alle tider og alle steder. Her til sidst vil jeg også takke dig for, at jeg altid kan være sammen med dig igennem bønnen. Og jeg tror på, at du lytter til mine glæder og sorger og giver bønnesvar. Måske er bønnesvarene ikke helt altid, som jeg håber eller forventer. Men de er, som er bedst for mig. Jeg må indrømme, at det er altid dig, der har ret og ved bedst. Det må jeg indrømme. Jeg takker dig, fordi du er en god og trofast frelser og læremester, storebror og ven. Og jeg vil gerne være sammen med dig resten af mit liv. Og jeg håber, vi vil få rigtig mange gode stunder sammen fremover. Et rigtig hjerteligt stort tillykke, kære Jesus. Og så vil jeg slutte af med at citere englene, som brød ud i jubel på din fødselsdag. Hvor de sang,
Al ære til Gud i himlen, og fred på jorden til dem, der gør Guds vilje. Amen. Det var min korte festtale til Jesus. Lad os bede sammen. Far, tak fordi, at vi kan være sammen om dig denne her dag. Også få stykker, der er her i kirken, og måske dem, der sidder ude ved skærmene, og dem, der ellers er rundt om i hjemmene og samles på forskellig vis. Far, tak fordi, vi må være sammen om dig. Tak fordi, at vi kan få lov at fejre din fødselsdag. Vi kan få lov at fejre det store øjeblik, at du blev født, du blev menneske og kom på jorden. For vi beder om, at det aldrig nogensinde må blive glemt i vores indre, i vores tanker, at det er det, det handler om. For må vi kunne få lov at være formidlere af den juleglæde, det er, så ikke det bliver overtaget af alt muligt andet, far. Fordi vi ønsker, at det er dig, der skal have læren, det er dig, der skal peges på, det er dig, det skal handle om. Tak fordi du er her sammen med os. Amen. Tusind tak for en dejlig prædiken. Det er første gang, jeg hørte en festtale til Jesus, men hvor fantastisk at få netop gennemgået alt det, som han er for os, og netop være fyldt med den her taknemmelighed for alt det, Jesus er for os. Lige om lidt, så vil jeg læse juleevangeliet, og efter det, så synger vi Dejlig af jorden, det vil sige, vi nynner, og vores dejlige forsanger synger, og ja, vi læser fra Lukas evangeliet og kapitel 2. Ja. Men det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at al verden skulle skrives i mandtal. Det var den første indskrivning, som skete, mens Quirinius var landshøvding i Syrien. Og alle gik hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Og fordi Josef var Davids hus og slægt, drog også han op fra Galilea fra byen Nazaret til Judæa til Davids by, som hedder Bethlehem. For at lade sig indskrive til lige med Maria, sin trolovede, som var frosommelig. Og det skete, mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Og en Herrens engel stod foran dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. For se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. For jer er i dag en frelser født i Davids by. Han er Kristus Herren. Og dette skal være jer et tegn. I skal finde et barn, svøbt og liggende i en krybbe. Og i det samme var der med englen en mangfoldig himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sagde, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Og det skete, da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hverandre, lad os da gå til Bethlehem og se det, der er sket, og som Herren har fortalt os. Og de skyndte sig derhen og fandt Maria og Josef sammen med barnet, som lå i krybben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til dem, om dette barn. Og alle, der hørte det, undrede sig over det, hyrderne havde sagt til dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og tænkte over dem. Og hyrderne vendte tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det også var blevet sagt til dem. Ja, så synger vi Dejlig af jorden.
Tak skal I have for den dejlige sang. Jeg håber, I har nydt julegudstjenesten, og jeg håber, I vil gå herfra med den taknemmelighed i hjertet, netop over at høre, hvem Gud er, som Jens Erik fortalte om, eller fortalte til Jesus om. Og jeg håber bare, at når vi går herfra, at vi lige når at sige netop det her glædelige jul til hinanden, og går med den taknemmelighed, som gør, at vi ved, at det kan blive en glædelig jul. Så glædelig jul fra mig også til jer. Både jer, som sidder her, og jer, som sidder hjemme i stuerne. Vi slutter af med, at Peter Kejlberg spiller, hvad er det, der gør jul til noget særligt. Så læn jer tilbage og lyt til denne smukke sang.